Hej, godmorgen. Jeg har fået taget nogle blodprøver af Hanne i sidste uge, og jeg vil egentlig bare høre, om der var kommet svar på dem. Skal du lille sovregnskab at komme? Skal vi se, hvor stort underskud bliver? Shit, man. Jeg tror faktisk godt, du kender det, Christian. Jo, det gør jeg. Jeg tror også, det er meget med... Jeg tror ikke, jeg ramte den. Denne serie er sponsoreret af Economic. Og hvorfor så det? Jo, fordi vi i Go Little, ja faktisk før Go Little overhovedet blev til Go Little, har brugt Economic til at holde styr på noget af det, jeg hader allermest. Nemlig tal og regnskaber. For eksempel så havde jeg i en periode lidt udfordringer med at finde alle bilagene, når der skulle laves regnskab. Simpelthen fordi de var blevet væk. Men jeg fandt så ud af, at jeg bare kunne tage et billede af bilagene med min mobil, og så havnede de automatisk i Economic. Så nu er mængden af mails i min indbakke med overskriften "Bilag mangler" blevet en hel del færre. Og tak for det. Hej, godmorgen. Det er Morten Ræsen. Hej, godmorgen. Jeg har fået taget nogle blodprøver af Hanne i sidste uge, og jeg vil egentlig bare høre, om der var kommet svar på dem. Okay. Nå. Og vi begynder, hvor vi slap i sidste episode. For efter jeg har skiftet mit faste lønmodtagerjob ud med tilværelsen som selvstændig, arbejder jeg mere end nogensinde. Og derfor har jeg været hos lægen for at få lavet et sundhedstjek. Og nu er svaret på blodprøverne kommet. Okay, så stofskifte og kolesterol, men ikke noget sådan alvorligt. Nej. Okay, fedt. Okay, og hvordan det der PSA-tal der, hvordan så det ud? Okay, fint nok, perfekt. Ja. Super. Nå, men ved du hvad, Annette, det var dejligt. Så det var alle de prøver, der blev taget, eller hvad? Skønt. Jamen, tusind tak for hjælpen. Det var dejligt. Det er godt. God dag. Lige måde. Hej. Alt ser umiddelbart godt ud. Fedt. Så skal bare virksomheden til at se godt ud også. Det er straks værre, tror jeg. Ja, det ved jeg sgu ikke, men altså... Ej, jeg kan bare mærke, de der dage der, de bliver bare... færre. Til at nå det, vi skal nå. Og det er mit iværksætterliv i en nøddeskal. Når en god besked lander, står der straks en bekymring klar i kulissen til at tage over. Og den største bekymring er, hvordan vi når vores mål om at tredoble antallet af månedligt aktive brugere og fordoble omsætningen i forhold til sidste år, så jeg kan rejse $1 million i funding. Og så er der en anden udfordring. En lidt mere lavpraktisk en af slagsen. Fordi vi i løbet af de sidste måneder er blevet flere ansatte i Go Little, er pladsen i kælderen simpelthen blevet for trang. Så jeg skal hurtigst muligt have fundet et nyt kontor. Og det er bare slet ikke så nemt, som det måske lyder. Mest af alt, fordi jeg hverken har tid eller råd. Det er torsdag, og jeg er igen på vej ud og kigge på et nyt kontor, fordi vi altså rigtig kan være der, hvor vi bor i dag. Det er ikke sådan et kontorfællesskab med mødelokaler og sådan noget. Jeg ved ikke, om der er andre mennesker og sådan noget, men nu ser vi. Hey. Det er jo noget andet, det her. Ja, det er så fint. Det er et gammelt studie. Ja. Så derfor er der en forholdsvis fornuftig akustik. Ja, og det kan man faktisk godt mærke. Det er meget dejligt. Ja, fint. Meget fint, der lille køkken. Nå. Det var sgu ikke rigtig noget. Eller det var det. Det var sådan set mega fedt, men... kæmpe stort, men... Det er bare ikke lige der, hvor vi er lige nu. Jeg tror sådan set, markedswise var det billigt, men problemet er, at vi har bare ikke råd til at betale noget, der er markedswise. Og det der med at lægge, lad os sige 30-40.000 i et depositum, som bare er låst, at de 30-40.000, det er jo altså, det er udvikling i en måned eller sådan noget, ikke?
Men når man så er det også sindssygt vigtigt, at dem, som ligesom er en del af holdet, har det godt og synes, det er fedt og sådan, men... Nu skal jeg ud og kigge på endnu et kontorlokale, så må vi se om 12. gang er lykkens gang eller sådan et eller andet. Så er det herovre. Jeg kan også sige, at man kan fiske. Skal vi have firmafiskestænger? Det kunne være sejt. Altså, det er ligesom det her. Det er jo meget sådan American kontorfællesskab / privathospital / Deloitte-agtigt. Synes jeg. Hold nu kaj, mand. Så skal der faktisk gå lidt derop på et eller andet tidspunkt. Så fjerner vi Arla og Groe. Så ejer vi det hele ned, så ikke, om vi vil bo der. Det kan jeg ikke finde ud af. Nå, det vil vise sig. Nå, det var sgu ikke lige det. Det er ikke der på en eller anden måde. Det lugtede mega meget hvidløg. For det første. Ikke der er noget galt med det, men altså... jeg er ikke sikker på, at resten af flokken synes, at det var det fede sted derinde. Og så fandt man jo så ud af, at der er forskel på brutto- og netto-kvadratmeter. Så det vil sige, at det som på papiret, som hedder 48 og 66 kvadratmeter, det er så med gangareal. Altså, det er så mærkeligt med sådan noget. Hvorfor ikke bare kalde en spade for en spade, så sige, at dit kontor er 30 kvadratmeter. Altså, jeg kan simpelthen ikke sidde ude på gangen. For hver gang jeg går her og kigger på hus, eller på lokaler, så kan jeg for fanden ikke arbejde på forretningen jo. Så hver gang jeg gør det her, så er der noget andet, jeg må lægge til side, som dybest set er det, der skal betale vores husleje. Og det er bare mega latterligt. Men heldigvis er der lys for enden af tunnelen. For efter virkelig mange forgæves forsøg, tror jeg måske, at jeg har fundet det perfekte kontor til Go Little. I et kæmpe coworking space for startups, der hedder Symbion. Men inden jeg tager den endelige beslutning, skal jeg bruge en second opinion. Fra Marlene, min hustru. Hvad tænker du? Om noget? Jeg synes, det virker mega fedt. Det var bare sådan lidt i går, var du sådan lidt... Ja, jeg synes, der var meget mere atmosfære, end jeg havde troet. Mm. Altså lige udefra er det jo virkelig ikke særlig pænt, vel? Nej. Altså det ligner jo bare... Ja. Men jeg synes, det der, særligt det sidste, vi så, det tror jeg altså kan blive rigtig, rigtig fedt. Og det er jo bare det ligegyldigt, hvad det bliver, ikke? Så er det jo bare total money ud af vinduet, altså. Ja. Altså vi kommer ikke til at tjene penge. Altså vi kommer ikke til at tjene flere penge, at sidde derude. Ja, måske. Ja, det håber man jo så, at der er nogen, der bliver, hvad skal man sige, på en eller anden måde motiveret mere til at arbejde. Altså, det er også sådan som Jacob, ikke? Han kommer fra fucking Ringsted, hvordan fanden skal han komme herud? Og selvom kontoret var godkendt, var det, som alt andet i livet, hverken sort, hvidt eller perfekt. Men alligevel var jeg ret sikker på, at jeg havde fundet det rigtige sted, hvorfra vi kunne vokse os store. Selvom jeg altså ikke lige havde budgetteret med en flytning, og vores runway dermed blev endnu kortere. Og så var det ellers tid til at vise hele holdet deres nye hovedkvarter. Og da jeg helt bevidst intet havde fortalt om udviklingen i boligjagten til andre end Marlene, var spændingen vist ret stor den formiddag i kælderen. Og Kode Christian prøvede til det sidste at agitere for en udflytning til sin egen hjemstavn i Dragør. Jeg har også overvejet tilbud, at jeg kan give en kop kaffe i Dragør. Jeg kan lige så sige, at vi skal ikke til Dragør. Nej. Det er skuffende. Ja. Det er skuffende. I know. Der bor også alt for mange kendte i Dragør, er det ikke sådan? Jo, der var Frank Vam og Jacob Olivier. Bor Frank Vam i Dragør? Det tror jeg. Nej, han bor i Løgby. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer, men kan du ikke få alle med? Nej, det kan man. Jo, nej, man kun græde den. Nå, så er vi jo alle med. Ja. Jeg tror faktisk godt, du kender det, Christian. Det gør jeg. Jeg tror også, det har meget med...
tror ikke, jeg ramte den. Det var... Var det koblingen? Jeg tror, det var... Det var koblingen, det var bremsen. Det kan vi godt med dokumentere nu. Var det? Var det? Nej, var det det? Jo, det ser godt. Jeg tror ikke. Det var da ikke så tæt på. Var det? Nej, det var det ikke, var det? Den ser også gammel ud, den der, gør den ikke det? Helt seriøst? Eller hvad? Jeg tror sgu, den passer ret meget overens. Gør den det? Ja, det tror jeg. Det var da... Det er tirsdag på en mandag. Hvad er der sket? Jamen, jeg ved ikke, om der er sket noget, men måske har jeg lavet en bule i den der bil der. Jeg synes bare, den ser gammel ud. Pisse, jeg ser. Fucking lortestart. Nå, nu får de en stykke køkkenrulle. Og det har været pissvært at finde noget, som altså opfyldt så mange krav som overhovedet muligt. Altså alt fra Astrid gerne ville finde et sted, hvor vi ikke skulle have skoene af, til at finde noget, der var ikke fuldkommen farvet for alle. Jeg kan mærke, at jeg synes, det bliver sindssygt fedt, og jeg håber, at I bliver glade for det, og kommer til at trives der. Så kom med ind. Og efter en lidt uheldig ankomst og en forsikringssag under opsejling, var det tid til rundvisning. Blandt de flere end 100 andre virksomheder, der holder til i Symbion. Og det var bare noget lidt andet end kontoret i kælderen. For lige pludselig var vi ikke længere alene. Der var mødelokaler, fællesområder og et fitnessrum, hvilket jeg vist har mere brug for end nogensinde. Og så var der jo selve kontoret, Go Littles fremtidige base. Og heldigvis var alle glade, lige bortset fra bankkontoen. Men det var bare nødvendigt at skalere kontoret, for at skalere Go Little. Og så var der kun tilbage at pakke i flyttekasser og rulle Go Littles alter i form af alt muligt Astrids custom-made og uundværlige Nick og Jay-plakat sammen og flytte. Og det var også Astrid, der som den første ankom til det nye kontor. Med maraton i benene. Maratonløberen. Hvordan har benene det? Jeg har lidt øm i benene og kroppen. Hej. Kom så, velkommen. Meget øm i benene og kroppen. Det var sgu da meget godt, var det ikke det? Det var 10 minutter langsommere sidste år. Er det rigtigt? Ja. Nå, jeg troede bare, du skulle under 4. Jamen det, så længe jeg var også blevet sur, hvis jeg havde været over 4. Jeg var så hivet ud af. En gang til. Natas. Jeg synes, det ser mega stort ud, når der er kommet. Altså, der er 6 spor, ikke? Og der er jo plads til at danse. Så now what? Jamen, nu skal du sådan set finde plads. Det er jo det gode ved at være her først. Jeg har taget pladsen som den første, og så skal du tage pladsen som den næste. Velkommen! Velkommen! Kæft, det er stort, det her. Ja, ja. Men jeg er helt svedig. Det kan jeg godt se. Ej, er du cyklet hele vejen? Jeg styrer. Det var sgu dejligt. Seriøst, er du cyklet hele vejen? Ja, jeg skal til et bryllup om 28 dage. Ja. Og så tænkte jeg var på sgu lige jakkesæt. Jeg skal lige finde ud af, hvad skjort der matcher og sådan nogle ting der. Bukserne, de matcher i hvert fald ikke med livbil. Og så var der alligevel noget positivt ved, at Go Littles nye kontor ikke ligger i Christians baghave, men kræver en cykeltur. Og måske jeg får selskab i fitnessrummet, hvis jakkesættet skal passe inden brylluppet. Og nogenlunde sekundet efter, at kasserne fra IKEA var samlet og ballonerne var pustet op, fik jeg en mail. En af dem, man åbner med nervøs pegefinger. Go Littles årsregnskab er kommet. Jeg har jo åbnet det. Må man godt filme på skærmen? Ja, ja. Skal vi se, hvor stort underskud bliver. Shit, man. Jeg elsker sådan noget revisorsprog. Væsentligste aktiviteter. Selskabets væsentligste aktiviteter er at udvikle elektroniske platforme til at understøtte information om promovering og salg af aktiviteter, rejser, arrangementer og lignende, der henvender sig til børn og børnefamilier. Ledelsen forventer et positivt resultat for næste regnskabsår. Det har jeg sgu aldrig sagt, har jeg det? Ledelsen anser det realiserede underskud som værende forventet. Ja, det kunne man på, hvor stort det er. Okay, forventer jeg et positivt resultat for næste regnskabsår? Det er jo en tilsnigelse. Nå, men vi har da genereret et underskud, der er 1,2 millioner større end sidste år. Og hey, vi har også vores bruttofortjeneste, den er blevet mere end fordoblet.
Vi har personaleomkostninger på 1,499 millioner. Så I kan se, hvis I ikke var her, ikke? Så vil vi give 100.000 i overskud. Ha! Det er sgu da meget. Hvis det var 0 medarbejdere, så kan vi 100.000 i overskud. Det er fedt, det er fedt, du bare laver den lige med. Med den tankevogn, så har du siddet her helt. Prøv at se her. Underskuddet er jo altså nærmest 1 til 1 lige med udgifterne til jeres lønninger. Du har simpelthen været for dårlig til at forhandle løn. Du skulle have haft 0. Alle sammen skulle have haft 0. Ja. Men hold kæft, mand. Vi er gået fra en lønudgift i 2017 på 412.000 til en lønudgift i 2018 på 1,5 millioner. Og jeg er glad for, at vi har vores bruttofortjeneste afsted til 709.000. Og til gengæld så er den gået amok på personaleudgifter. Nå kæft, det er godt, I er her. I er bare for dyre. I er 1,4999. 65 for dyre. Det synes jeg er 1,499 for billigt. Men hvor den sådan kogt ned, skal vi fortsætte? Ja, altså jeg har skrevet i regnskabet, kan jeg se, at jeg anser det underskud som forventeligt, og jeg regner med et positivt resultat næste år. Men lige den slags er en hel del nemmere at forudsige på et stykke papir, end at realisere i virkeligheden. Særligt fordi der er massive problemer i horisonten. Og i næste episode. For alt imens jeg har lovet Go Littles investorer at tredoble vores antal af månedligt aktive brugere, sker det, der bare ikke må ske. Brugerantallet stiger pludselig ikke længere. Det stagnerer heller ikke. Det falder. Hvis vi skal ud til en investor, altså hvis jeg skal stå til en bestyrelse, det kan jeg bare ikke lide en kurve, knækker. Og det er langt fra det eneste problem. Så er det et møde tirsdag eller onsdag efter frokost i næste uge. Vil det passe ind i din kalender? Nej, ikke hvis I ikke vil investere. Fordi jeg har fucking travlt med at skaffe den der investering, og hvis ikke I vil, så skal jeg bruge tiden på at løbe nogle andre op. Men der er heldigvis også hjælp på vej. Fra en, der virkelig ved, hvad han taler om. Det her er Heini, der har stiftet Vivino. Verdens mest populære vinapp med flere end 35 millioner brugere. Ham kan du møde i næste uge, hvor han saver mit nuværende pitch-dæk midt over og gør mig klar til Silicon Valley. Jeg håber, du har lyst til at kigge med. Og så håber jeg også, at du vil give videoen her et like, subscribe til kanalen og meget gerne smide en kommentar, hvad enten du har ris, ros eller bare gode inputs, du vil dele. Det betyder mere, end du tror. Og husk, at du som altid også er velkommen til at skrive til mig på morten@golittle.dk. Tak fordi du så med.